alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag bliver det sådan en lidt vlog-agtig video, fordi jeg skal sove sammen med en af mine veninder, og vi har det altid pissegrineren sammen, så jeg tænkte, at det kunne være mega hyggeligt at vlogge. Jeg har ikke sådan vlogget hele dagen i dag, for jeg tænkte, at det skulle bare være sådan vores sleepover, hvor jeg ville vlogge, så derfor så er klokken 10 minutter over 6 lige nu. Så vi har egentlig bare startet vloggen nu, fordi jeg skal sådan pakke nogle ting og sådan noget, hvor jeg bare lige ville tage med. Jeg tænkte også, at det var en ret god idé, fordi så kommer I måske til at se en lidt anden side af mig. Hvis jeg har set min sådan lærer mig at kende video, jeg skal nok lige linke den her på skærmen, så fortæller jeg, at jeg ikke sådan af mig selv i mine videoer, eller jo, det er jo så, men gå ind og se videoen, så forklarer jeg alt om det der. Men i hvert fald, så tænker jeg, at nu hvor jeg er sammen med en af mine veninder, så er jeg sådan, ja, lidt mere mig selv. Jeg håber lidt, at det giver mening. Vi har det bare rigtig sjovt, hver gang vi er sammen, og vi griner rigtig meget og sådan noget. Jeg ved ikke, om det så også bliver lige så sjovt for jer, fordi det er typisk bare sjovere for en selv. Men jeg håber lidt, at I alligevel vil finde den her video underholdende. Jeg vil egentlig bare tage med, og lige nu der skal jeg faktisk lige hen i Fakta og lige smutte forbi postkassen, fordi jeg har nogle pakker, jeg skal have sendt afsted fra min TikTok af. Jeg skal nok lige linke min TikTok ned i beskrivelsesboksen, hvis I vil ind og kigge på den. Jeg har i hvert fald lige nogle pakker her, jeg har pakket, som jeg lige skal have sendt afsted. Jeg skal over til min veninde, som hedder Sofie. Det har jeg vist ikke lige fået sagt. Men ja, jeg tænkte, at jeg ville tage nogle snacks med, så derfor så ville jeg gå hen i Fakta og lige købe det. Jeg har lige spist aftensmad, og nu skal jeg til at rydde op på mit værelse, fordi jeg har rodet temmelig meget. Og jeg tænker bare, at sådan, når jeg kommer hjem i morgen, så er det måske meget rart, hvis der bare er ryddet op. Klokken den er 7 nu, og grunden til, at jeg ligesom ikke er taget afsted, det er fordi min far, han skal køre mig, men han er ikke hjemme lige nu. Han kommer nemlig først hjem senere. Så ja, det er egentlig bare det, og så var jeg lige faktisk til at købe nogle snacks. Og så har vi også noget chokolade herhjemme, som jeg tænker at tage med. Jeg skal til at rydde op og pakke mine ting, så de ligesom er klar til, når min far kommer hjem, så vi sådan kan køre direkte, når han kommer hjem. Så fik jeg pakket mine ting og ryddet op på min værelse. Det er virkelig dejligt, når man lige har ryddet op. Nu skal jeg egentlig bare vente på, at min far kommer af. Hvad? Jeg ved ikke lige, hvad jeg sagde der. Men nu venter jeg på, at min far han kommer hjem. Så jeg tænker, at jeg skal slappe af imens. Men yes, jeg tror, jeg opdaterer en gang igen, når min far han kommer hjem, og vi skal til afsted. Nu er klokken 8:30, og jeg er på vej over til Sofie. Hvor lang tid er det, til vi er der? Det er 5 minutter. Nu er jeg kommet hjem til Sofie, og hun sidder lige derovre. Ej. Jeg er faktisk færdig på, at du har lukket sådan en pose, og bare taget den ud af posen. Seriøst. Men vi kan også lade jer poppet. Okay, Sofie har taget nogle popcorn ud af en pose, og lagt dem pænt i en skål. Og jeg har selvfølgelig taget mine snacks med, så det er jo rigtig lækkert. Selvfølgelig. Vi skal til at filme en video over på Sofies kanal, fordi hun har en kanal. Og ja, jeg linker selvfølgelig videoen nede i beskrivelsesboksen, så I kan gå ind og se den. Kan du ikke lige fortælle vores relation til hinanden? Jo, Louise og jeg, vi kalder hinanden for svigerkusiner. Så kan man sikkert, hvad fanden er det galt med jer? Og det forstår jeg godt. Det er fordi, at hendes kæreste Simon... Ej, to sekunder, kan jeg ikke lige sætte den her? Var det din cola? Vi skal blive så prægt noget, sådan træk, trækker mig lidt af det. Louises kæreste Simon, som I nok alle sammen godt kender, er min fætter. Derfor, og det var faktisk huske, kan jeg faktisk huske, i starten, der var det faktisk mega akavet, da vi sådan... For Louise begynder at komme med til familiefødselsdag og sådan nogle ting. Ude ved min moster, Simons mor. Og der kunne vi starte at snakke, vi rigtig sammen, det var lidt akavet. Og så prøvede jeg sådan nogle gange at få nogle samtaler i gang med det. Og jeg kan huske, det var eneste, sådan, vi havde en common. Det var sådan YouTube, så jeg prøvede lidt at starte samtaler om det. Og jeg kan godt huske, du jeg kunne bare mærke, at du synes, det var mega akavet. Så der gik faktisk sådan rimelig sådan ret mange måneder, før vi overhovedet sådan begyndte at komme i kontakt, når vi sad over for hinanden. Men så lærte jeg hende at kende, og så stod jeg en helt hel side. Jeg tror bare, vi faldt. Nej, vi var til en fest. Så sad du i den der gyngestol, jo, kan jeg bare huske. Det kan jeg godt huske. Og så var det rigtig sjovt, og så havde vi og så bare havde mega noget, ja, og så havde vi noget at snakke om næste gang, vi tog afsted. Så var vi på Jensens bøfhus med hele familien, og så gik det. Ja, og det skete flere gange. Ja, hver gang vi spilte med familien, så altså... Jeg kunne huske, vi blev bedt om at få lavet bordet og sådan noget, fordi de synes, vi var pinlige. Så gik vi ned på toilettet for at grine af, og de kunne bare stadig høre os. Jeg tror faktisk virkelig, vi er sådan højlydt og pinlige, når vi er sammen. Ja. Yeah. Men det kan jeg godt lide. Så vi er kalder hinanden for svigerkusiner. Ej, jeg har farver på i dag. Se, vi matcher. Det er faktisk virkelig typisk Louise og jeg også. Noget af det, vi ikke har så fælles. Total modsætninger der. Vores stil, den er virkelig anderledes. Eller den er ikke meget, vi kan egentlig godt lide det sådan samme ting. Men du går altid i din grå sweater, som faktisk
Har jeg gået og synget det? Ja, det er derfor, jeg går og synger det. Ej, hvor er det så lidt fint, at der er sådan der. Eller noget. Har jeg virkelig gået og synget det? Jeg har ikke lagt mærke til, at jeg har synget det. Det har du virkelig, og så har jeg begyndt at synge det. Lalalala. Nu har Sofie og jeg egentlig bare siddet og redigeret. Vi har siddet og redigeret lidt, og jeg tror egentlig, vi skal tage i seng, fordi jeg er mega træt, og det er Sofie også, og hun skal også op på arbejde i morgen. Wow, hej hov. Jeg ligner sådan en kukuløder. Jeg har menstruation. Jo, i mit tanko, det er sådan mega svagt. Godmorgen. Du slog mig lige hovedet med din nærmest. Klokken er lortet tidligere om morgenen. Klokken 8:44 om morgenen. Jeg skal på arbejde fra klokken 10 til 18, og Louise måske om 5 minutter. Hun ligger stadig i sengen, så.